go. Et sæt. Kvalitet. Husk nu, armene skal helt frem sammen. Røven tilbage. Så, du ved, og bend over, der. Lad albuerne følge kablets retning. Og så pres frem sammen, kom. Lad albuen stille og roligt. Skulderbladene følger med. Og pres, kom. Røven lidt mere tilbage, lidt mere bend over, der. Så kører vi, sådan der, kom. Ikke længere tilbage end der, kom. Og der, go, kom. Sådan. Hold ribsene ens, Stille og roligt. Frem sammen, stræk armene frem sammen. Pas på, at du ikke hiver dig selv ind over. Kom. Stå ret. Brystet højt. Ja, godt. Kom nu. Måske en til. Hold kvaliteten. Kom. Armene frem sammen. Kom nu. Yes. Hvor mange fik du? 10, tror jeg. Okay. 30 sekunder skal du have 10 igen. Husk kun et sæt. Et rest pause sæt til kanten. Jeg tror, du fik den 10-11 stykker også. 10-11 med. Pas på, at du ikke kommer til at gøre sådan der ind over den. Pas på, at ikke gøre sådan der, så prøv at tænke chest op der. Så du holder den vinkel hele tiden, ikke? Så du ikke kommer til at køre dig selv ind over. Kan du forestille det? Go, kom. Ja, samme procedure. Go, kom. Stille og roligt. Ingen piss reps, kun gode reps. Kom nu. Ikke giv op. Let's go. Kom nu. Pause. Vi skal have wrist pause. Det er kun 15 sekunder. Vi skal have 6 mere. Sorry, så crossovers, du kender dem godt, ikke? Så ind der, lad den sidde på håndryggen. Ikke hernede, okay? For hvis du kører armen for højt op, så hvis den kommer for langt ind, så kommer den tættere på skulderen. Så det føles, der er mere, hvad kan man sige, der er en bedre modstandsprofil lidt over håndfladen her, okay? Så cirka lige her, ikke hernede. Der, okay. Tænk, spænd ned i triceps, stræk armen. Pas på, at du ikke strækker så meget, så du ind og roterer. Så lidt ud. Der, røven tilbage, armene lidt foran dig. Der. Og så tænk her. Ikke herud. Der. Go, kom. Yes. Og stille og roligt. Ned. Lige ind til de der. Kom. Stor skulder med. Kom nu. Skal jeg spille triceps hele vejen op? Ja, det er sådan det. Ja, præcis. Det er bare så, du holder armen strækt og spændt. Lige præcis. Løft skulderen. Løft overarmen op. Kom nu. Ikke giv op. Måske en til, eller 2. Op igen, kom. Igen. Kom nu, ikke giv op, mate. Okay, that's it. Godt, mand. Good champ. Kvalitet. Ingen piss reps. Stræk armen. Følg bevægbanen i forhold til kablet, ikke? Go. Kom. Løft overarmen op. Kom nu.
Ja, tak. Kom med. Og pres. Ej, ja. Kom. Stræk armen ud. Skal den længere op mod panden, ikke? Okay, jo. Stor stræk henover. Stræk ud, kom. Hjælper det lige en lille bitte smule, kom. Kom. Kom, stræk, kom. Lige præcis, kom. Hold igen på vej nedad. Så strækker du armen ud endnu. Ja, kom. Kom nu. Stræk, kom. Måske en til? Ja. Kom. Okay. Kom så med den. Ja, tak med. Kom. Ja, kom. Ud og stræk med et, ud og stræk. Nej, shit, det var ristet, mand. Og så op her. Yes, og så lad kablet følge retningen der, ikke? Der. Sorry. Ja, go. Okay. Se, hvor du næsten strækker armen. Kom, stræk. Og så næsten sådan spænder den næsten bagud, så du kan næsten mærke helt op i armhulen. Go. Ja. Du skal lige få lidt væk. Begynder at nive. Kom så med. Nu kører du.